窓から見える輝く梅一輪一輪ほどのそのあだたが窓から見える輝く梅一輪一輪ほどのそのあだたがIndbagte rejer og hele svineriet. Spiser det i døgndrift, for vi er fucking fede. Du finder mig og holder på Xinjiang. Vi fører buffeten for vores mellemnavn, det er Quang. Tager en runde i buffeten, beder om ekstra soja. Rammer din dame, så hårdt at hun fornøjer. Find os på Rismarken hele fucking ugen. Fucker kun Asians, min forårsrulle er lun.